Du skal lave kneading, er det godt at have en yogablok eller noget andet, som du kan støtte dig op af. Men sæt dig på alle, kom på alle fire og tag dine knæ ud til siden. Omdrej din bagerste tær. Lad hælene søge sammen. Tag blokken med dig og kom langsomt tilbage. Sæt dig godt til rette her. Og sørg for ligesom at aktivere dine skinneben. Og det gør du ved, at du ligesom får en fornemmelse af, at du trækker hælene sammen, og dine tær ligesom søger frem mod din yogablok, eller frem mod dine knæ. Og det kan brænde, og det kan brænde i tæerne. Men det er alt sammen fint. Det er faktisk bare noget, der er stramt og stift. Dit bindevæv, som er ved at give slip og løsne sig. Så selvom det føles hårdt, så prøv at gå hen med din opmærksomhed de steder i dit system, hvor der føles som om der er frihed. Så træk vejret ind gennem næsen. Og nu gennem næsen. Indånding. Og udånding. Start med den tid, du kan holde ud af side. Og du kan altid bruge din yogablok lige at komme lidt frem, lige løfte dig lidt op, lige og give dig selv en pause. Og vend tilbage. Og vær nysgerrig på, om det er fordi, det simpelthen gør så ondt i dine fødder, at det bliver for svært at være her, eller om det er op i hovedet, at der er noget, der har lyst til at bakke ud. Så bare undersøg det, og leg med at øge tiden, måske op til 3 minutter.